Er det godt, Torkel? Det er ganske udmærket mad. Vi er godt nok ærgerlige for Michael og Henning, at de kan være med til at smage den her gode mad. Vi er med Danage Bowhunting på Bujagt på Sjælland, så det glæder vi os til. Mm-hmm. Nu skal vi have en aftensmad og hygge os i aften, så skal vi se, hvad det byder på i morgen. Så skal vi have rådyr, selvfølgelig. Ja, forhåbentlig. Forhåbentlig. Men det er også godt. Men det ser godt ud. Så er vi ved at gøre klar til morgenjagt her. Med Danage. Henrik, han er... Selv Henrik har fået hisse op. Og Torkel, han er ved at tage støvler på. Nu skal du tage de lydløse på, Torkel. Det er bare perfekt vejr. Det kommer lidt lysning nu her. Det er kvarter til solen står. Dyr 10 meter her bagved. Der er i ryg for frit skud. Så der er lige gået en rov forbi her i sneen på 40 meter. Men jeg har ikke set hende siden hun forsvandt i skoven. Men det er et lækkert område. Det er helt sikkert. Vi havde dyr lige, vi har ikke sat der lang tid, så hørte jeg en lyd. Jeg sagde, så gik de bagen om mig, men i sådan noget tæt noget der. Men nu da jeg gik ind for stien, da den går over spor 10 meter fra mig, men der har jeg sat og kigget den anden vej. Og så kom der ikke nu her og gik op i sådan noget gul langs kanten. Men der var 40 meter hen, så troede den kom ned langs med, men den forsvandt bare tværs ind hjem skoven. Så men der har været lidt liv så. Så du noget? Ja, jeg så den bog igen. Nå. Det der kom derop, men det går ikke noget. Nej. Ej, jeg kunne ikke skyde til den heller, så det var lige meget, men det... Ja, de er så 20 meter væk nu. Så mangler vi bare at skyde med buen. Seks stykker med 20 meters afstand. Så jeg lige skulle dyr. Det stod lige der. Der er blod der. Og det løb 8 meter. Det ligger lige i noget krat herovre. Der kom et løb mere. Det var nok 4 her. Ja. Det var fint. Så der skyder. Der er 15 meter hen. Dyr står her. Masser af blod. Der ramler ind i træ her. Masser af blod her. Blod der. Det er lidt dyrt. Det løbede 8-10-12 meter. Det var dødt lige med det samme. Så jeg skudt mit første dyr på Sjælland, med Bu. Tak for at jeg måtte komme og prøve jeres arealer, Danage. Henning og Miki og Henrik. Det har været en super oplevelse det her. Jeg har ikke sat anden halv time, jeg har haft 6 stykker kronvild for på 20 meter. Jeg har 4 stykker råvild for på 15 meter, hvor jeg skyder det her smaldyr. Så det har bare været en super, super dag.
Så er jeg kommet på plads i tårerne. Det er sidste morgen. Lad os se, hvad det kan bringe. Det er et rigtig fedt sted, der. Stor åben skov her bagved mig. Så tæt grænskov foran. Det skal nok blive godt. Det er spændende. Vi er på plads med Torkel nu, så ser vi, hvad der sker. Hvad har du set? Hvad har du set? Jeg har set en enkelt buk. Nå. Hvor meget har han sat op? Nå, bare lige... Nå. Nej, det var... Nej, han så rimelig pæn og rimelig stor. Ja. Så han kom over fra... Fra tæren over, ja. Ja. Gik han lige ned bagved. Ja. Så blev det til en fasan og et rådyr på weekenden. Men det er nu også meget godt, at vi har set masser af råvildt. Masser af råvildt og et par enkelte fasaner. Så vi fik lige en fasan til morgen. Så. Det var super. Tillykke med den, Henrik. Jo tak.